valgt det her billede af Fritz Pets hold. Jeg har valgt det her billede, fordi at det minder mig om varme sommerdage i sommerferien, hvor man bare kan være ude i skoven, og man kan næsten høre fuglene. Det er sådan et sted, man har lyst til at gå på opdagelse derude et eller andet sted, bag træerne. Og man kan klatre i træer. Jeg måske tage en stak Anders Sandblad og sidde og læse. Og man har lyst til at kigge på det. Men allermest, man har lyst til at være inde i billedet. På billedet er der jo nogle bøfler. Og bøfler er jo et meget stort dyr. Men i det her billede, så er de jo i ro. Og det giver sådan en rigtig fredelig effekt til billedet. Og der er der sådan nogle lidt døde træer. Og så derude er der lidt mere lyst, og her er der sådan lidt mere mørkt ved sumpen. Man kan både se dybden i sumpen, og træerne bliver sådan spejlet. At man kan se træerne nede i vandet. Der er jo også rigtig mange gemmesteder, og man kan bygge sådan en hule ude i skoven. Og jeg synes bare, det minder mig om alle de ting, jeg faktisk rigtig godt kan lide at lave om sådan sommeren. Jeg forstår heller ikke, jeg har læst ind på internettet. Jeg forstår ikke, hvorfor han begik i selvmord et år efter, han havde lavet det der billede, og det forstår jeg bare ikke. Fordi det billede er bare så fredeligt. Jeg ville være helt vildt glad, hvis jeg var i den skov lige nu.